Jim Albrechtsen, jeg hørte fra partner, at de sagde, at det var sæsonens sjoveste kamp. Hvordan ser du på det? I hvert fald den bedste kamp, vi har spillet i år. Det er der slet ikke nogen tvivl om, så jeg håber også, de synes, det var sjovt. Det var virkelig sjovt at være med til, både for spillere og træner og så videre, så jeg så også ud til, at de havde en fest her. Det gik lige fra starten af måske lidt skævt. Altså, I kommer lidt skævt ind på kampen. Hvad sker der lige der? Ja, vi får en lidt, lidt problematisk start i forhold til, at vi vælger faktisk lidt stik modsat angrebsmæssigt efter taktikken, og så de chancer, vi egentlig får, den får vi heller ikke scoret på. Vi får et par rigtig store chancer, en kontrachance og en fløj, og så også en ind over på en bagspilsplads, og så kommer bagud 4-1. Men det var egentlig ikke så meget af de brændte chancer, jeg tog sammen op fra, det var 4-1. Det var mere i forhold til spilkonceptet, vi ikke holdt, som vi har trænet godt på, og som vi heldigvis kom frem til igen, så vi fik sat os i de her dueller, vi gerne vil sidde i, og fik dermed lov til at og få folk til at udfolde sig på forskellige positioner, og det gjorde nogle af dem til et meget stort niveau, det må jeg sige. Du tager en time-out i første halvleg, og umiddelbart så virker det ikke til, at der sker så meget, men kort efter, så ligner det alligevel noget, at det begynder at spille, begynder at køre. Altså, hvornår er det, du tænker, nu vinder det? Ja, vi går fra at være bag 4-1 til at komme på 6-6, tror jeg faktisk. Lynhurtigt, og så derfra tager vi fundamentalen. Jeg vil sige, at da vi kommer op på 6-5, da vi laver det mål der, der har vi op til i den periode, der har vi egentlig haft spillet fuldstændig under kontrol, og jeg kunne se, at forsvarsspillerne begyndte at komme ind i de positioner på skytterne, som vi nogle gange skulle. Og så er det klart, at i og med, at vi også skiftede på Jens i stedet for Frejlø, det gav jo også lige, at Jens havde et par redninger bagfra, så forsvaret fik den sikkerhed i, at de fra, hvor de skød, dem skulle de ind. Dem skulle han nok tage derinde, så de ting hænger altid sammen med forsvar målmand, ikke? Og Frejlø fik også en uheldig start i forhold til, at det var en frie skud, de fik, og så havde der selvfølgelig et eller to langskud, men jeg synes, han skal tage, det synes han også selv. Men så prøver vi at skifte for at skabe den her sikkerhed i forhold til langskudene, så og det kvitterer Jens rigtig flot ved, fordi jeg synes egentlig ikke, det var fordi Frejlø kan klandre så meget, altså det er jo et par tre af dem, der er jo kontrachancer efter 10 minutter, så mere var der ikke det, men den kommer til 6-5 og spillet kører for os begge ind, og der har jeg en rigtig god kamp. Omvendt, så spiller Nyhus jo altså en god kamp. Han redder rigtig, rigtig meget. Altså, hvad tænker du om det? Jeg tænker, han spiller en flot kamp, og jeg tænker, han kvitterer for forsvarets arbejde de sidste 50. Nu skal jeg ikke stå og pille Jens ned, fordi han står en rigtig flot kamp. Jeg synes, at forsvaret de sidste 50 minutter er på et sindssygt højt niveau, og det er en meget, meget god chance, vi tillader Ajax at få, specielt omkring langskytterne. Jeg synes faktisk, at det snakkede også lige med ham om bagefter, han var helt enig. Han synes faktisk, at der var et par langskud, han skulle tage, men så tager selvfølgelig mange andre, han ikke skal tage et frie skud og så videre. Så der er ikke noget i, at han står fantastisk op i kampen, men forsvaret er også blevet rigtig godt i sidste tid.